kan jeg huske, at jeg skulle hente Eddie, og det var heldigvis ikke Eddie, det gik ud, men så sådan fuldstændig out of nowhere, helt uhæmmet, ham der drengen der, han bare, ud af ingenting, bare river en anden i håret. Altså, jeg kan nu ikke huske, om det var en pige eller en dreng, det var også fuldstændig ligegyldigt, men bare river i håret. Helt out of nowhere. Og jeg kigger og tænker, hvad sker der, man? Hvad laver du, lille dreng? Altså, og det er jo det der, man, altså, det er jo uforklarligt, jo, det kan jeg jo ikke vide. Jeg observerede det bare på afstanden, ikke? Jeg tænkte, hvad sker der, mand? Og det eneste, man kan tænke bare, det er bare, at, hvor fanden ikke du gør det der med min søn? Var der så en pædagog, der så det? Ja, fordi jeg mener, hun begyndte, eller han eller hun, du kan ikke huske, en dreng, vi begyndte at græde, jo, så var der en pædagog, der så kom over, ikke? Og så kunne jeg så bare, det var ham der, det var ham, han rev hende i håret. Det stak du om, men nej, overhovedet ikke, jeg blandede mig fuldstændig udenom, jo. Altså. Nå, okay. Altså, du lagde ikke mærke til, hvordan reaktionen var fra pædagogens side, eller noget? Nej, jeg tror bare, hun lå over og trøstede. Jeg er ikke sikker på, at en pædagog så det der, men det var bare den der, altså det er jo også, og sådan er jo børn jo også, altså de kan jo være totalt, tænker overhovedet ikke over noget, bare gør det.